pæn aften til jer derude i stuerne. Ja, der er ikke så pokkers meget lys lige her, men sådan er det. Bare I kan se mig lidt. Det er vel hovedsagen. Jeg håber, at I får en fantastisk fed lørdag aften, fordi lige om lidt, så skal jeg i hvert fald se en fucking uhyggelig film. Ser den i hvert fald ud som, jeg kan ikke engang huske, hvad den hed, det er noget ligesom sorgagtigt noget. Det er sådan noget, hvor der er en masse mennesker, der bare dør og sådan noget. Den ser herre ulækker ud. Men først så skal I have noget aftensmad, fordi det passer sgu ikke lige så godt sammen. Jeg ved, der er en del af jer, der har spildt en helvedes bunke tid på at se nogle piger løbe rundt med en håndbold. Nå nej, det var drenge. Eller var det piger? Ej, jeg ved det ikke. Der har i hvert fald været håndbold Spanien og Danmark. Danmark, de tabte! Ej, det... Ja, jeg synes sgu, det er synd for jer, som virkelig bruger jeres tid på håndbold, og synes, det er en dejlig sport. Jeg fatter bare ikke, I gider at spille så meget tid på at se på sådan noget. Men det er igen smag og behag. Nogle er til synkronsvømning. Rigtig lækker sport. Den vil jeg faktisk anbefale for jer alle sammen. Jeg har faktisk tænkt mig at starte til synkronsvømning. Men ja, nu må vi jo se. Kan I have en fed aften derude og peace out, ikke?